Jeg har ikke kendt dig i så lang tid, men jeg synes, at du går i nogle vildt pæne kjoler, og du har hjulpet nogle af de andre, har jeg set, og jeg kommer til at savne dig ret meget. Hej Birgitte, jeg vil bare gerne sige til dig, at du har en mega god personlighed. Og du er et rigtig godt menneske. Vi kommer til at savne dig. Hej hej. Hej. Birgitte, hun er sød, fordi at hun kommer ned og spørger, hvordan vi har det. Vi synes, at du altid tænker meget på andre og er altid omsorgsfuld. Hej Birgitte. Og jeg synes, den er lidt svær, den her med at lave en farvelhilsen til dig. Jeg synes, det har været guld at have dig som leder. Du er et menneske, der ser andre. Du anerkender, og du skaber tillid og respekt. Altså, jeg har aldrig mødt så stor en kommunikator som dig. Du formår virkelig at se mennesket og se behov. Jeg ønsker alt det bedste for dig. Du er fantastisk, og du skal bare stå i, hvem du er, fordi du er bare skøn. Jeg elsker der, hvor du har passet på vores klasse, i hvert fald i 5. D, der hvor vi gik. Fordi du har hjulpet os med, at vi kom videre til, vi har fået 2 lærere nu. Vi er dejlige, at vi har fået sådan Mathias, fordi har hjulpet os med det. Så nu går det lidt mere bedre end i vores klasse. Så der er lidt stillere mere, så vi kan få lært noget. Hej Birgitte, jeg vil bare gerne sige til dig, at jeg kommer til at savne dig mega meget, fordi du har været mega god på mellemtrinnet, og du har været god til at finde på sjove lege, som hele mellemtrinnet kan være med til. Og det der med toilet, når det var mega fedt. Så jeg kommer til at savne dig mega meget. Hej hej. Birgitte, vi synes, du er så sød og en mega god skoleleder. Værsgo. Nej, Birgitte. Jeg synes, at du var rigtig sød. Meget sjov. Jeg synes, du var rigtig god til at hjælpe alle de andre, når de havde nogle problemer. Hej Birgitte, du var meget sjov. Du hjalp virkelig meget. Og vi kommer alle sammen til at savne dig. Ja, værsgo. Hun går altid i, hun smiler altid, undskyld. Hun går altid i flot tøj, Og hun har pænt hår. og hendes tøj er meget farvefuldt. Ja, det var nemt. Birgitte, jeg synes, du har været virkelig god leder på mellemtrinnet. Og ja, jeg synes bare, du har været en god leder. Og dit tøj er flot. Og du ved altid, hvad man skal sige. Og du har en smil på dig hver dag. Vi synes, at hun er rigtig sød og sjov, og hun er en rigtig god skoleleder. Hun spurgte altid, hvordan vi havde det, og ja, sådan lidt. Og hun havde altid smil på læben, og når vi kom op på kontoret, så var hun slet ikke så sur. Og når hun kommer ind i klassen og smiler, så smiler mig. Så smiler jeg også. Hun gør os glade, fordi hun smiler. Så smiler vi også. Ja. Og vi vil bare sige, at vi kommer til at savne dig. Birgitte. Hej Birgitte, du er altid positiv, og jeg vil virkelig savne dig. Hej. Okay. Og vi siger hej. Værsgo, drenge. Hej Birgitte. Vi vil bare gerne sige, at du har en rigtig god personlighed. Og du er et godt menneske. Så hej hej. Og vi kommer til at savne dig. Hej. Jeg synes, at du er et meget god leder, og du holder meget godt sammen på dem, der er her. Og jeg kommer til at savne dig. Jeg kommer også til at savne dig. Birgitte, vi vil bare sige tusind tak, fordi du har været verdens bedste leder. Vi kommer virkelig, virkelig til at savne dig. Alt det gode, du har gjort for os med sammenhold, med fællesskab for hele skolen, du er bare en. Altså virkelig, og vi kommer til at savne dig. Ja, og længere er den ikke. Du er simpelthen bare en ener. Der kun findes en af. Og du må godt komme tilbage, hvis det er. Tak. Jeg vil bare sige, at du er virkelig sød, du er altid glad, og du er meget flot. Vi elsker dine kjoler. Du har meget god stil, og du altid smiler. Og du er altid glad, og du bliver ikke sur, hvis man kommer på kontoret og har gjort et eller andet dumt. Jeg synes, Birgitte, hun er verdens bedste leder, fordi hun er mega faglig. Og på børnenes hold er rigtig god til at se sådan en helhed. Så er hun sjov og inspirerende, farverig og god til at tænke sådan på tværs og ud i byen og alt muligt andet. Og når man kommer med en idé,
så griber hun den.